Hej, mit navn er Mie My Sunde Tastesen, og jeg har startet virksomheden Act & Breathe. Og jeg er uddannet psykolog, men har valgt at gribe behandlingen af menneskers problematikker lidt anderledes an. Så i min klinik der arbejder jeg med en blanding af åndedrætsterapi og acceptance and commitment therapy. Jeg arbejder med åndedrættet, fordi at det er kilden til at kunne finde ind til nogle ting i underbevidstheden, som sidder fast ellers, som det faktisk er svært for os at få adgang til i almindelig samtaleterapi. Så det er min erfaring, at den her kombination er rigtig god. Det foregår på den måde, at vi ligger, eller du ligger som klient på en madras, og jeg arbejder samtidig muskelafspændende på kroppen. Undervejs er der musik, og jeg vil guide og arbejde stille og roligt for, at du kan få et genetableret, stabilt åndedræt. Helt naturligt, som det var dengang tilbage, da du blev født.